Det er knap 2 måneder siden det begyndte. En strøm af flygtninge større end noget Europa har oplevet siden 2. verdenskrig. I Sverige og i Tyskland der er protesterne begyndt. Men flygtningestrømmen fortsætter. 700.000 mennesker har i år krydset Middelhavet for at nå herop til Europa. Og hvad med Danmark? Vi bliver valgt fra. Alligevel så diskuterer politikerne stadig nye stramninger. I aften spørger vi kort og godt, hvorfor? Dette er debatten, som altid direkte fra Studie 6 i DR-byen, og med os i aften er blandt andre næstformand i Exit-cirklen Khatera Parvaneh, politisk ordfører fra Enhedslisten Johanne Schmidt-Nielsen, politisk leder af det radikale Venstre Morten Østergaard, juraprofessor Eva Smith, indfødsretsordfører fra de konservative Naser Khader, Lyvenævns chefredaktør på Berlingske Tom Jensen, indfødsretsordfører fra Venstre Jan E. Jørgensen og journalist, kommentator og meget andet Mikkel Andersen. Du kan som altid tage del i diskussionen online. Vi har passeret 60.000 følgere på Facebook. I denne her uge der er det Nanna Bonde, der er formand for SF's Ungdom, og Vera Rosenbæk, der er medlem af Liberal Alliances Ungdom, der kommenterer undervejs. Så gå ind og vær med. Du kan vælge, enten er det Facebook debatten, eller også er det dr.dk/debat. Under den tidligere SR-regering, der fik 2.500 mennesker at vide, at de ville få statsborgerskab, fordi de opfyldte alle gældende kriterier. Men efter valget så modtog de en ny besked. Regeringen meddelte, at deres sager skulle gå om. Så viste det sig, at regeringen alligevel ikke havde flertal, fordi Liberal Alliance var imod. Dengang fastslog Leif Mikkelsen. Afgørende for os er, at de har fået brev fra Justitsministeriet om, at deres sag er behandlet og de er godkendt. Og derfor er det politisk utroværdigt, hvis man begynder nu at sige til dem, I skal faktisk ikke regne med den danske stat. Skal man heller ikke regne med det næste gang, man får brev? Utroværdigt eller ej, Liberal Alliance ombestemte sig, så der nu er et flertal for at lade sagerne gå igennem igen. De konservative Naser Khader fandt blandt de 2.500 mennesker et navn, han kendte. Navnet på en 25-årig danskfødt muslim, der offentligt argumenterer for, at man af demokratisk vej skal afskaffe demokratiet og erstatte det med et kalifat. Khader krævede, at manden skulle nægtes statsborgerskab, og det bliver han. Et flertal af partierne på Christiansborg har nemlig valgt at støtte Khader i, at denne mand ikke lever op til det såkaldte loyalitetskrav. Eva Smith, hvad er der forkert ved det? Ved loyalitetskravet? Hvad er der forkert ved at nægte denne her mand statsborgerskab? Det, der efter min mening er forkert, er, at det er jo på grund af, at han udnytter sin ytringsfrihed. Og den er vi jo ellers så glade for her i Danmark. Det er jo derfor, vi ikke vil have, at han får statsborgerskab. Han har ikke gjort noget ulovligt, han har ikke sagt noget, der er imod loven. Han har bare udnyttet sin ytringsfrihed, som du har, og som jeg har. Naser Khader, knægter i mandens ytringsfrihed? Nej, det gør vi ikke. Han har lov til at sige det, han vil. Jeg har ikke været ude at sige, at han ikke må bruge sin ytringsfrihed. Vi har heller ikke sagt, at han skal smides ud af landet. Han har permanent opholdstilladelse. Det, vi har sagt, det at få statsborgerskab, det er en politisk beslutning. Det er politik. Det er ikke jura. Og jeg mener ikke, at han skal have statsborgerskab, så længe han har et grundlæggende livssyn, der går ud på at undergrave vores demokrati. Vi skal belønne dem, der gerne vil være en del af demokratiet, og så skal vi afvise dem, der vil undergrave demokratiet. Professor? Det er jo en ældgammel diskussion. Skal demokratiet også acceptere folk, der er imod demokratiet og vil ændre demokratiet? Og jeg kan ikke se andet end det, vi er nødt til, fordi ellers så hvor er grænsen? Hvad med den, der kommer og siger, at jeg går ind for oplyst enevælde? Skal han heller ikke have lov at få dansk statsborgerskab? Det handler om, det er at tage udgangspunkt i loyalitetserklæringen, der blev til i 2002. Det er jo Folketingets flertal, der fastsætter reglerne for at få statsborgerskab. I 2002, der vedtog man en loyalitetserklæring, som man skal skrive under på. Og der går ud på, hvis man gerne vil have statsborgerskab, så skal man være loyal over for Danmark, det danske demokrati, det danske retssamfund. Og jeg mener ikke, at han opfylder kriteriet om loyalitetserklæring. For alt det, han siger, konflikter med loyalitetserklæring. Og hvis man, som Eva Smith siger, går ind for oplyst enevælde og afskaffer demokratiet og erstatte det af en enevældig konge, skal man så heller ikke have dansk statsborgerskab? Jamen, udgangspunktet, det er det, der står i loyalitetserklæring. Og det er Folketingets flertal, der bestemmer, hvad der skal stå i loyalitetserklæring. Nu spørger jeg dig, Naser Khader, fordi du siger, at det her, han er imod, altså hans opfattelse, hans ønske om at erstatte demokratiet med en anden styreform, gør, at han ikke skal have statsborgerskab. Så spørger jeg, hvis man nu ønsker at erstatte demokratiet ikke med et kalifat, men som Eva Smith siger med oplyst enevælde, burde man så også blive nægtet statsborgerskab? Uanset hvad det er for en ideologi eller religion, der går ud på, at man vil
vælte demokratiet og få en anden styreform end demokrati, der vil jeg give afslag til nu siger du vedkommende. vælte demokratiet, fordi den specifikke person, vi taler om her, han siger jo, at han ønsker at afskaffe demokratiet af demokratisk vej. Det gjorde nazisterne også i 30'erne. Eva Smith? Ja, og det gjorde de også, ikke? Altså, det er jo, sådan er det jo i et demokratisk Og en gang imellem må demokratiet forsvare sig jo. Der risikerer man jo, at der er nogle andre, med nogle andre holdninger, der kommer til. Og når du siger, at han har stadig sin ytringsfrihed, ja, det har han, men der er nogle goder, han ikke kan få, hvis han anvender sin ytringsfrihed. Og det er jo ikke sådan, at der her i landet er en ytringsfrihed for danskere og en anden for alle andre. Alle mennesker, der befinder sig i Danmark, har præcis den samme ytringsfrihed. Jamen, det at få statsborgerskab, det er ikke retskrav. Det handler Nej, ikke om retskrav. Jamen, det handler om, det er faktisk en belønning, det er status. Jamen, det er faktisk noget, vi belønner folk, der gerne vil Danmark. Og han vil ikke Danmark, han vil noget andet end det danske samfund bygger på. Hvorfor skal vi give sådan nogle statsborgerskab? Det kommer an på, hvad du synes er det vigtigste. Hvis man synes ytringsfrihed, vi plejer jo at synes, at ytringsfriheden er en rigtig vigtig del af det danske demokrati, så siger du altså, men denne her mand, han kan ikke få den samme ytringsfrihed, som vi andre har, hvis han vil opnå nogen. Du siger, det er en gave at få. Jo, men det betyder jo stadigvæk, at der er noget, han ikke kan få, fordi han benytter sin ytringsfrihed. Det næste er, at der er et job, han ikke kan få, fordi han benytter sin ytringsfrihed, ikke? Jamen, der er en grænse i forhold til at få statsborgerskab. Og grænsen går ved loyalitetserklæring, og hvis man ikke opfylder de der kriterier, og der du skal siger, til, at så kan man ikke få det. enhver person, og det er jo sådan fungerer det jo, man har de her, nu var det 2.500 denne gang, der søger statsborgerskab, som opfylder kriterierne, så er det Folketinget, der kan sidde og sige, at der er nogen, der skal pilles fra. Det har I så valgt at gøre ganske usædvanligt denne her gang på dit initiativ. Og der siger du, hvis man ikke er i overensstemmelse med danske demokratiske værdier, hvad enten det så skyldes, at man er islamist eller noget andet, så bør man ikke... hvad som helst. Alright. Ja. Så hvis der i den næste bunke er en nazist, som er åbenlyst nazist, ønsker det danske demokrati afskaffet, skal han også sorteres fra? Ja da. Jamen, så må I jo lave en ordning, så I sorterer alle de mennesker fra. I den der gruppe, der nu bliver danske statsborger, kan der jo være nogen, du ikke har opdaget. Ja, der kan være nogle af de samme holdninger. Så vil I nødt til at lave en ordning, hvor de alle sammen skal igennem en samtale med dig måske, så de kan bevise... Jamen, der er... Jeg tror, der er flere hans slags blandt de 2500, men der er et flertal imod, at vi enkeltbehandler de 2500. Der er et flertal, der har valgt at sige, at det vil vi behandle en blok. Og grunden til, at jeg fandt ud af, at han har søgt statsborgerskab, det er, fordi han selv er stået frem. Men står det til dig, hvis der er flere i bunken, så burde man finde dem og sortere dem fra? Hvis jeg fik flertal for det, så vil jeg gennemgå alle 2500. Christian Langballe kommer ned en gang, Katia Pavani kommer ned en gang. Katia, hvis I rykker ud en gang, så kommer Langballe her, og Katia kommer herom. Katia, man kan jo sige, og det er den måde, tilhængerne af det her forslag argumenterer på. Demokratiet er en klub. Der er nogle regler, hvis du vil være med i klubben. Så skal du ligesom acceptere, hvad det er for en klub, du melder dig ind i. Hvorfor er det ikke fair? Fordi at demokratiet handler også om retten til at skille sig ud. Det vil sige, at den inkluderer også uenigheder, også over for demokratiet. Det, der er problemet med den her gang, vi har taget nu, det er, at det er en alvorlig glidebane, hvor at, det er helt afhængigt af, hvilket parti, der har magten. Det vil sige, de politiske holdninger. Dem, der så ansøger om statsborgerskab, de skal så til at sidde i spekulationer over, okay, hvad kan jeg ytre mig om, hvad kan jeg ikke ytre mig om? Og det, vi skaber, 2 sekunder, det vi skaber lige nu, det er en mangel på åbenhed. Det vil sige, at vi skaber tavshed i de her eller i de her grupperinger. Og det gør bare, at næste gang, så hvis der er endnu en Belal, så vil han selvfølgelig ikke gå ud og udtale sig. Så du siger, hvis man har en holdning til, at Danmark burde have en anden styreform end den, vi har, hvis bare man tier stille, så kan man godt slippe igennem, så kan man godt blive dansk. Ja, selvfølgelig. Hvordan skulle man ellers opdage det? Christian Langballe, skal det være sådan, at hver gang det politiske flertal skifter på Christiansborg, så skifter reglerne, kriterierne for, hvem der kan blive dansk statsborger? Ej, altså for mig er der nogle helt afgørende, grundlæggende regler, der gælder for at få statsborgerskab, og det er den ene akse, at man kan det danske sprog, og er bekendt med den danske kultur. Og så i øvrigt, at man erklærer sig jo, og det skriver man jo under på, at man gør, man erklærer sig jo lojal over for det danske folkestyre, grundloven og de danske værdier. Så det er udgangspunkt, og jeg vil sige, sådan har det faktisk været siden første gang, man gav statsborgerskab, der har det været sådan, at de udtrykte en loyalitet i forhold til det land, man kom til, og en anerkendelse af de grundlæggende spilleregler, der gælder. Katia Pavani, nogle grundlæggende spilleregler, for minimumskrav i virkeligheden. Hvad er der galt med det?
der er det galt, at vi, ligesom jeg sagde før, at vi lukker for åbenheden. Den åbne, fri debat, vi har i Danmark, det er en af de største gaver, vi kan give til vores borgere. Det er, at der er den her gennemsigtighed. Det er det, der gør, at vi kan arbejde på gadeplan med netop de her grupperinger, med netop de her unge mænd. Det er det, der gør, at de er øjensynlige. Vi kan få øje på dem. Det, I gør, det er, at I sørger for, at fremtidige belaller, de vil aldrig nogensinde deltage i den offentlige debat, fordi de kan risikere ikke at få statsborgerskab. Det kan også være det andet. Altså, nu er der nok andre unge, der bliver gjort opmærksom på, hvis jeg er aktiv i Hizb ut-Tahrir eller jihadistiske bevægelser, så har det konsekvenser. Så kan jeg ikke få statsborgerskab. Hvornår har det nogensinde virket? Jamen, det kan holde nogen fra at komme ind i de der organisationer. Det tror du på? Ja, det tror jeg. Jeg tror, Vil det afholde dem fra at have en sådan holdning, eller fra at udtrykke en sådan holdning? Jamen, det, der er vigtigt for mig, det er, at man ikke har de der holdninger. At der er nogen, der skjuler deres holdninger. Jamen, det er så det. Men det, der er vigtigt, det er, at vi siger, i henhold til grundlovsparagraf 44 stykke 1, der er det at få statsborgerskab, det er noget, der bliver truffet af flertal i Folketinget. Og det har vi altså gjort. Vi mener ikke, at den pågældende er berettiget til statsborgerskab. Altså, jeg tror, at man skal nærmest dræbe den her radikalisering med endnu mere demokrati. Det er min filosofi. Preben Bertelsen, som er professor i psykologi ude i Aarhus Universitet, ham der har været hjernen bag Aarhus-modellen, han plejer at sige, at en af de største faktorer for, at vi har den her radikalisering, det er også min erfaring på gadeplan, det er netop, at de føler sig ekskluderet. Jeg tror, at vi skal gøre det fuldstændig modsatte. Vi skal vende vognen om, og så skal vi lægge pissen. Så du siger, effekten af, hvis man begynder at gøre det her, hvis det ikke er én gang, men det er igen, det vil være hvad? Det vil være, at vi skubber dem jo endnu mere længere ud. Altså det her, det vil jo ikke have en positiv effekt på hele den gruppering, der i forvejen føler sig ekskluderet. Eva Ersbøll kommer ned en gang. Janne Jørgensen kommer ned en gang. Hvis I rykker en plads. Og så skal jeg høre... Eva Ersbøll, hvis vi kan rykke en plads en gang, Christian. Eva Ersbøll, jeg skal høre, hvor usædvanligt er det her? Altså, hvor usædvanligt er det, at man sidder med 2500 ansøgninger, folk, der, skal vi sige, vil blive statsborgere, og siger, her er en person, der ikke skal komme ind? Det er rigtig usædvanligt. Det er meget bekendt første gang, det nogensinde er sket. Og jeg synes, det er super uheldigt, at man gør det. Fordi jeg synes, at nu taler vi om demokrati. Det går vi alle sammen, de fleste af os i hvert fald, ind for. Ja. Men demokrati og retsstat og menneskerettigheder går i min verden sammen. Og her, det man gør, det er, at man forskelsbehandler en person. Det er et vilkårligt, at den person er blevet valgt ud, fordi man tilfældigvis, jeg tror det er et tilfælde, at du lige kunne genkende det navn. Der er mange andre ansøgere, der står på et navn. De har ikke været forelagt i Indfødsretsudvalget. Så derfor kan man begribeligvis ikke huske så mange. Så du siger, der er flere ting her. Et, det er højst usædvanligt. To, du siger, det her det er ikke udtryk for systematik. Det er ikke en beslutning om, nu gør vi sådan. Det er tilfældigt. Ja. Altså tidligere har man, og det var det, vi har sagt helt, at de der sager skulle gå om. Skulle de gå om, eller skulle de ikke gå om? Nej, det skulle de så ikke. Fordi man hele tiden har sagt, når man først har fået at vide, man kan få indfødsret, så kan man tro på det, når man opfylder de betingelser, man skal opfylde. Og det gør den her unge mand. Så får man det. Men så pludselig kommer der en ny betingelse, og så får han det alligevel. Janne Jørgensen, den beslutning her, det er noget helt nyt. Det er eksperterne enige om. Hvad er det, der er skiftet? Hvad er det, der har forandret sig så grundlæggende, at I ændrer ved det, der altid har været fast praksis? Jamen, der har ikke ændret sig noget som helst grundlæggende, og jeg vil egentlig ønske, at både du og Eva måske havde læst lidt mere op på, hvad det egentlig er, der er sket i den her sag. Fordi vi har ikke siddet og læst 2.500 ansøgninger i udvalget. Vi har netop, altså flertal i udvalget besluttet sig netop for, at man ikke vil genbehandle de her sager. Så er der så ham, vi snakker om, Belal, som så bliver meget provokeret over hele debatten, så han går i politikken og siger, at det her det er enormt udemokratisk. Og så er der så nogen, der siger, udemokratisk, kommer det fra ham? Fordi det er jo altså en absurditet. Vi skal ikke stå her og så bliver den sag så rejst af masser og andre, og så genbehandler vi så den. Men jeg har stemt nej til ham denne gang. Det gjorde jeg også forrige gang, fordi han lever ikke op til kravene. Han skal have dispensation, og den synes jeg ikke, vi skal ikke stå og sagsbehandle en enkelt sag på tv her, men jeg skal bare spørge dig. Du anerkender, som Eva Ersbøll siger, at det her det er højst usædvanligt. Det her det er en helt særlig sag, som blandt andet skyldes, at der kom et folketingsvalg på et uheldigt tidspunkt. Så du siger, du er ikke enig med den, fordi Nasser, hvis jeg forstod dig rigtigt før, så siger du, næste gang, at der er en person, der ikke lever op til de demokratiske idéer, der skal personen pilles ud. Ja. Okay, er du enig? Jamen altså, hvis man lever op til kravene, og det er jeg sikker på, at Nasser også er enig med mig i, fordi det cirkulære har du lige gået ind på sammen med os, ikke? Hvis man lever op til kravene, så får man selvfølgelig sit statsborgerskab. Sådan er det. Og det er jo heller ikke sådan, når vi sidder og behandler de her sager. Vi ved jo ikke, hvad folk mener om demokrati eller rødstrømper, eller hvad fanden ved jeg. Det ved vi jo ikke.
Så derfor kan jeg ikke se, at vi praktisk kan gøre det. Så det her var en indgangsfortænkelse, vi kommer aldrig... Det tror jeg. Okay, Eva Ersbøll. Men det mener jeg jo, at det er meget usædvanligt, fordi han opfylder alle krav. Nej, han gør ikke. Nej, han har fået dispensation, men dermed opfylder han også kravene. Og den der loyalitetserklæring, der plejer kravet jo være, at man skriver under. Der plejer jo ikke at være noget, men man så skal gå ud og sige, altså, jeg tror også på demokratiet, det jeg helst vil. Når man skriver under, og han har ovenkøbet så sagt, han vil overholde, at det han gør, det vil han vil respektere dansk lovgivning. Han er ikke straffet for noget. Han er ikke overvåget af PET. Der er ikke nogen af de der ting. Så opfylder han jo kravene. Altså, jeg henholder mig til, at han skal have en dispensation, fordi han ikke opfylder kravene. Ja. Og så skal jeg sidde i udvalget og sige, er der et eller andet, som gør, at jeg synes, han skal have dispensation? Og det er der overhovedet ikke, og jeg synes ikke, det her det tæller på plussiden, for nu at sige det pænt. Og jeg forstår dybest set heller ikke, hvad han vil med deres statsborgerskab. Men lad os lige prøve at fastslå, Janne Jørgensen, lad os lige prøve at fastslå i forhold til jeres udlægning her. Grunden til, at denne her enkeltsag er kommet op, og grunden til, at denne her ansøgning bliver stoppet og kasseret, det er, at Naser Khader har opdaget den, korrekt? Ja, han har opdaget den ved at læse politikken. Alright, yes. Og så siger jeg så, Naser Khader siger før, hvis der er andre, der ikke lever op til idealet om, at man skal støtte det danske demokrati og de danske demokratiske værdier, så skal de sorteres fra. Det vil du gøre til et princip. Ja, det er det, jeg gør. I forhold til de sager, jeg får, der kommer forbi mit bord. Ja. Men jeg har ikke set de der 2500 sager, for der er et flertal, der har besluttet sig for at vi ikke skulle se dem. Så dermed er vi enige om... er det også tilfældigt, at vi opdager ham. Så vi er enige om, at den eneste grund til, at I har opdaget denne her sag, at den eneste grund til, at manden ikke får statsborgerskab, det er, at han er gået i politikken? Ja. Janne Jørgensen, hvad har det her med retssikkerhed at gøre? Jamen altså, sagen er blevet genbehandlet i udvalget. Jeg stemte nej til ham i første omgang. Jeg kan ikke se, hvad overhovedet skulle begrunde, at han skal have dispensation. Han lever ikke op til kravene. Men hvis han en dag lever op til kravene, så kan han jo søge igen. Altså, vi plejer jo at tale om ligebehandling i det danske samfund. Og det, I siger, ja, det er helt fint at pille ham ud. Det kan være, der er nogle andre også, men det kan vi bare ikke nå at gennemgå. Det vil vi heller gennemgå nu. Og så siger I, eller det siger du, altså, næste gang, der skal de gennemgås alle sammen. Hvad er det, de skal? Hvem skal undersøge, om de nu også? Altså, jeg vil gerne have, at folk, der får statsborgerskab, de også lever op til loyalitetserklæringen. Ja. Og ham her, han var helt åben. Men det er jo sådan, vi må ikke afsløre navne på ansøgerne. Vi sidder faktisk og giver afslag på en del. Vi må ikke afsløre, men han har selv stået frem. Og det vil sige, hvis jeg havde afsløret hans navn, så var jeg blevet retsforfulgt. Men han har selv stået frem, og det er et oplagt eksempel på, men jeg skal lige være sikker, Naser Khader. Du ønsker, hvis jeg skal forstå det her rigtigt, du ønsker, at der skal være en anden praksis, ikke? Du har ikke lyst til at tildele statsborgerskab til nogen, som du ikke mener lever op til i dag. Jamen altså, hvis nogen, der ikke lever op til loyalitetserklæring og vil undergrave vores demokrati, hvis deres ansøgning kommer forbi mit bord, så vil jeg give afslag. Jeg synes, der er en rigtig pointe her, der er klart vigtigt at få afklaret, nemlig, er det kun dem, der skal søge dispensation, der skal leve op til de her krav, eller er det alle ansøgerne? For dem, der kommer forbi bordene hos jer, det er jo dem, der søger dispensation. Hvad med alle? Det er jo flertallet trods alt, som har måske de samme holdninger. De må gerne få statsborgerskab, men dem, der får dispensation, ikke? Hvad? Jamen altså, vi skal sidde og afgøre, skal han have dispensation? Er der et eller andet, der trækker retning af, at han skal have dispensation? Jeg kan ikke se det, og derfor har jeg stemt nej. Men hvis du lever op til kravene, ja, så får du dit statsborgerskab, men det er jo rigtigt, at man skal underskrive en loyalitetserklæring, og det går blandt andet ind på, at man bakker op om den danske grundlov. Og hvis man ønsker at afskaffe frihedsrettighederne, demokratiet, det vi kan stå her i dag, altså hvis man ønsker at afskaffe det, så lever man jo ikke op til den loyalitetserklæring. Lad os sige en principiel debat i gang. Hvis det nu er sådan, at der er en trussel mod demokratiet, hvis det nu er sådan, at der er mennesker, der ønsker at omstyrte demokratiet, og man vurderer, hør nu her, de her mennesker vil, hvis de får mulighed for det, ødelægge Danmark, som vi kender det. Er det så ikke fair, at demokratiet forsvarer sig selv, og man under de omstændigheder siger, så er der nogle mennesker, der ikke skal have statsborgerskab? Jamen, det har vi særbestemmelserne til, ikke? Der har vi jo haft adgang til at gå ind og fratage folks statsborgerskab, ikke? Så hvis vi har en begrundet mistanke om, at nogen har et eller andet, hvad skal man sige, aktiviteter i gang, hvor at vores stater og samfund er truet, så kan vi jo fratage dem statsborgerskab. Så det er jo ikke fordi, at vi kan gå ind senere hen. Så du siger, i det øjeblik, at man ikke alene har en holdning til, at vi skulle have en anden styreform her i landet, men man faktisk går ud og siger, nu skal vi altså med våben i hånd omstyre samfundet, så bliver man fanget i terrorlovgivningen. Det er jo fuldstændig rigtigt, Naser Khader. Vi har terrorlovgivning, I har strammet gang på gang siden 2001. Hvorfor stod du ikke på, at det system fungerer? Dem i forhold til terrorlovgivningen, dem, hvor der er risiko for terror, de bliver screenet af PET og bliver sorteret fra af PET. Ja. Så de kommer ikke forbi vores bordet. Det handler om en, der tordner imod demokrati. En, der går ind for stening. En, der har været ude at sige, man skal ikke stemme til det demokratiske valg.
Altså, det er helt oplagt, det- sagde jeg at sige. men Jeg det er en mand, fortæller der- dig ikke ja, et statsborgerskab. Det, der er Pavani? anderledes ved den her sag, det er, at det er en ung mand, der for få år siden var formand for DF's Ungdom. Og at Naser Khader blandt andet selv har været ude at sige, at da han var ung, der mente han, at homoseksuelle skulle slagtes. Ja. Det vil sige, at rigtig mange unge mænd har rent faktisk stået i en situation, hvor de har troet på den bogstavstro religion. Naser Ikke? Khader, er det Jamen, rigtigt? der har jeg sagt, at tingene er jo dynamiske. Altså, hvis han om 10 år bliver newborn demokrat og søger om statsborgerskab igen, så må vi forholde os til det. Hvordan kan du Men se- du har nuværende jo selv tidspunkt- altså, skiftet Men holdning en gang eller Ja, to, det ikke? har jeg, Altså ja. også efter du blev voksen, kan man sige. Ikke? Så prøv lige at forklare mig, hvis du var blevet sat over for den samme test, som du nu anvender, dengang du var ung, da du havde de holdninger, så var du blevet sorteret fra. Ja, det var jeg. Havde det været fair? Ja. Jamen, jeg søgte statsborgerskab senere. Ja. Men det jeg siger, det er, hvis jeg havde en holdning, der gik ud på, at jeg ville omstyrte demokrati, jeg vil indføre kalifat, så fortjener jeg ikke statsborgerskab, og så var det Men i du orden, bliver ved med at man bruge derfra. udtrykket omstyrte. Det er der vel ikke tale om, hvis man siger... Jamen, det er der. gennem Altså, et- hvis du går ind for kalifat, så er det også, så skal du afskaffe demokrati. Kalifat og Og demokrati hvad kan hvis ikke jeg går fungere ind sammen. for oplyst enevælde, eller jeg går ind for den kommunistiske enhedsstat, eller jeg går ind for noget andet, og jeg siger, jeg ønsker den her samfundsforandring, jeg ønsker at afskaffe folkekirken, jeg ønsker at afskaffe kongehuset, men jeg vil gøre det demokratisk vej. Hvad så? Jamen, der er nogen, der er inden for de partier, vi nu har, der måske har nogle helt andre visioner. Og de ting, vi beslutter os for, de skal være i overensstemmelse med grundloven. Og i forhold til partidannelser, grundloven sikrer friheden. Men hvis man nu er republikaner, hvis man er modstander af kongehuset, Naser Khader, så er man jo ikke i overensstemmelse med grundloven. Jamen altså, fordi du er tilhænger af dronning Margrethe, så er det ikke ens betydning med, at du vil afskaffe det danske demokrati. Altså. Hvis jeg er republikaner, og jeg siger, jeg tror ikke på kongehuset, jeg vil have det afskaffet. Jeg ønsker gennem en demokratisk proces at afskaffe kongehuset. Så er jeg vel heller ikke i har overensstemmelse du med læst grundloven. loyalitetserklæringen? Ja. Nej, det har du ikke. Jo, det har jeg da. Der står ikke noget om monarkiet. Nej, i men nu siger loyalitetserklæringen. du med grundloven. Jeg siger til dig, Ja. hvis man ønsker at gå ind og sige, jeg ønsker en anden styreform her i landet. Jeg ønsker en anden styreform. Jeg ønsker en anden samfunds... Altså, hvis du vil afskaffe demokratiet, og du søger om statsborgerskab, og din ansøgning kommer forbi mit bord, så vil jeg give dig afslag. Men Alright. problemet er, at vi er afhængige af synligheden. Ikke? Når han så ansøger om 5-10 år, hvordan kan du sikre dig, at når han underskriver den loyalitetserklæring, at han virkelig mener det? Det eneste, vi mister ved at tage det her skridt, det er hele åbenheden. Ikke? Det er gennemsigtighed. Og det er den, der er afgørende, hvis vi skal arbejde med radikaliserede grupper i vores samfund, som reelt er en trussel mod vores Vi bliver samfund. stående alle seks. Tom Jensen, Johan Schmidt Nielsen, kommer ned i gang. Tom Jensen, i det sekund, man gør det her, i det sekund, man gør det 1 gang eller 2 gange, eller man gik ind og gjorde det mere konsekvent og sagde, nu skal indfødsretsudvalget sidde og pille mennesker ud, fordi man føler, at de har holdninger, vi ikke kan acceptere inden for demokratiets spilleregler. Mister vi så noget? Altså, er det her noget, vi gør, fordi vi mener, at der er en reel trussel? Jeg ved ikke, om det er, fordi der er en trussel, men jeg synes, det er jo sådan set en herlig sag, den her, for den sætter fokus på, hvad tildeling af statsborgerskab egentlig går ud på. Det er en politisk beslutning. Det vil sige, at det kan variere fra tider til andre tider, hvor mange der får dansk statsborgerskab, afhængig af, hvad politikerne beslutter. Det er ikke en grå embedsmand, der sidder et sted og beslutter, hvem der skal være dansk statsborger. Det er politikerne. Og du er tryg ved, at det ikke er PET, at det er ikke Udlændingestyrelsen, det er ikke en embedsmand et eller andet sted, eller en dommer, der beslutter det, men det er de herrer, der står her ved siden af dig. Du har tillid til, at de ved at sidde med 2.500 ansøgninger og google og et abonnement på Politikken kan sige, nu ved vi, hvem der hører til, ikke? Ja, rent principielt. Altså, Måske bortset fra det med Politikken, ikke? Ja. Rent principielt, så kan der kan jo være andre tider, hvor man er mindre glad for det politiske flertal, de træffer nogle beslutninger, man ikke er enige i, men det er en politisk beslutning, og det er de i henhold til grundloven. Så du siger, ikke alle har krav på ret til at blive danske statsborger? Nej, det er ikke lige ret for alle borgere i verden. Jeg må sige, at jeg er ret rystet faktisk over, at det politiske flertal agerer, som I gør i den her sag. For mig er det her sindelagskontrol i sin reneste form, fordi jeg deler ikke den her unge mands holdninger. Det gjorde jeg heller ikke dengang, han var ungdomsformand i Dansk Folkeparti i Roskilde, havde afbleget sit hår, gik med blå kontaktlinser og mente, at det muslimske tørklæde skulle forbydes. Det undrer mig i øvrigt, Naser Khader, at du mener, at du er i stand til at finde hoved og hale i det her unge menneskes holdninger. Personligt synes jeg, at det er lidt svært, men uagtet hvad den her mand mener, og vi alle sammen tror jeg synes, at det virker ret tåbeligt, så har han ikke gjort noget ulovligt. Og hvor er det, vi som samfund bevæger os hen? Hvor bliver vores retssikkerhed af? Hvor bliver demokratiet af? Hvis der skal sidde politikere og vurdere, om de holdninger, mennesker har, lovlige politiske holdninger, er værdige eller ej til et statsborgerskab. Og
Nasser, du peger blandt andet på, at den her unge mand har sagt, at han synes ikke, muslimer skal stemme. Det synes jeg er tåbeligt. Jehovas vidner opfordrer deres medlemmer til ikke at stemme. Man er kun et ordentligt Jehovas vidne, hvis ikke man stemmer. Må de så ikke få statsborgerskab? Jo, de må gerne få statsborgerskab, men det er jo ikke det, der er afgørende, at man opfordrer til, at man ikke skal stemme. Det er jo hele pakken. Det er kalifatpakken, der er dybt problematisk. Jo, det er kalifatpakken, der er dybt problematisk. Og ikke bare det, at man opfordrer til ikke at stemme. Det er jo det, der er problemet. Og det handler ikke om at have en anden holdning, end jeg har. Det handler om at have et helt grundlæggende livssyn og visionssamfund, end det, der harmonerer med demokratiet. Men hvad handler det her om, Naser Khader, hvis man går ind og håndhæver det her princip, som du mener, at det skal håndhæves? Du sagde før, hvis du havde flertal, så skulle der ikke være nogen, der skulle sige smuttet igennem, så skulle folk, som har de her holdninger, som ikke støtter demokratiet, de skulle pilles ud af bunken. Hvad handler det om? Hvem vil det berøre? Vil det ikke være sådan reelt, at det vil være islamister, der bliver sorteret fra? Jamen, det er jo ikke kun muslimer, der søger statsborgerskab. Der er også amerikanere, der er canadier, der er inder. Det handler om, hvis du har et grundlæggende livssyn, der går ud på, at du vil afskaffe demokrati, så fortæller men du sidder i indfødsretsudvalget. Du kender de her sager, Naser Khader. Jeg spørger, hvis man indfører det princip, du taler for, så er vi vel enige om, at de fleste af dem, der vil blive berørt og vil blive pillet fra, det er islamister. Jamen gerne, ja. Altså, islamister, der vil afskaffe demokrati, de fortjener ikke statsborgerskab. Alright, jeg synes, der er 2 ting, der trænger til rigtigt at komme på det klare. Det ene, det er, at det bliver sagt flere gange, at det er kun politik, det er ikke jura. Det er kun rigtigt, så længe man siger, at man ikke vil overholde internationale konventioner. Og det har man jo sagt fra flertallet i Folketingets side hele tiden. Det vil man. Og når man ved det, så er det også et spørgsmål om jura. Det er den ene ting. Og mener du, lad os lige pausen der, mener du, at det her det er en overtrædelse af de internationale konventioner? Ja, det gør jeg, fordi jeg mener, at det er tilsidesættelse af lighedsprincip. Og det er den anden ting, jeg synes, det trænger rigtigt til at blive afklaret. Det står mig ikke fuldstændig klart, om dem, der skal gå ind for demokratiet, det kun er dem, der kommer forbi medlemmerne af indfødsretsudvalgets bord. Det vil sige dem, der skal have dispensation. Eller om det er et krav, der skal gælde alle. Også dem, der ikke kommer forbi jeres bord. Jeg synes bare, at diskussionen på en eller anden måde vender på hovedet. Altså, fordi jeg synes, det handler om, det er, i henhold til grundloven, så skal der en lov til, for at man kan blive dansk statsborger. Det vil sige, det er jeres ansvar, det er dit ansvar, hvem der bliver danske statsborger. Og jeg synes egentlig, at den her diskussion burde handle om, vil I påtage jer ansvaret for at beslutte, hvem der skal blive danske statsborger, eller er det sådan en automatiseret øvelse? Og man kunne spørge dig, er der ikke nogen grænse for, hvem du mener skal være danske statsborger, hvis bare de har opfyldt 1, 2, 3, 4 sådan grundlæggende kriterier? Nu er den her unge mand faktisk født og opvokset i Danmark, og dermed mener jeg, at han er lige så dansk som dig og som mig. Jeg synes, det er helt tosset, at unge mennesker, som er født i Danmark, som har levet hele deres liv her, skal tage alle mulige mærkelige prøver, og vi skal sidde og diskutere, om de kan få et statsborgerskab. Men til det mere overordnede spørgsmål, du stiller. Hvilke krav skal vi stille i forbindelse med statsborgerskab? Ja, der skal i hvert fald være gennemsigtighed i de krav, vi stiller. Det må være et grundlæggende princip i retsstaten. Og nu kommer du jo fra en avis med et borgerligt udgangspunkt. Jeg kan jo slet ikke forstå, at man som borgerlig liberal, hvis de borgerlige frihedsrettigheder på nogen måde er noget, man interesserer sig for, ikke kan se det dybt alvorlige og problematiske i denne sindelagskontrol. Men jeg synes jo egentlig, der er ret stor gennemsigtighed i argumentationen i den her sag. Altså, der er en argumentation bag, hvorfor han ikke får statsborgerskabet. Det, jeg synes, der er den interessante diskussion, det er, vil man påtage sig det politiske ansvar, som man har i henhold til grundloven, nemlig at bestemme, hvilke mennesker skal have adgang til statsborgerskab i Danmark, og hvilke skal ikke. Jeg synes bestemt ikke, der er gennemsigtighed. Jeg synes, det er fuldstændig uklart, om for eksempel Jehovas vidner så heller ikke kan få statsborgerskab. Hvad med de mange mennesker, som har psykiatriske diagnoser? Nu er der fløjet nogle argumenter rundt i debatten i aften, men de sager, vi ser i Folketingets indfødsretsudvalg, det er de mennesker, som ikke lever op til kravene. Mange af dem, fordi de har alvorlige, enten fysiske eller psykiske sygdomme. Lad os forestille os en mand, der tror, han er Napoleon, og går ind for det enevældet. Ikke? Ja. Han vil gerne være... Han vil også stille op for Liberal Alliance. Det kan være. Nu pjatter jeg, men jeg mener ret principielt. Hvad med mennesker, som for eksempel har psykiatriske diagnoser, og som dermed siger vanvittige ting, eller skriver vanvittige ting på Facebook? Janne Jørgensen, lad mig lige høre. Du siger før, det her, det er ikke noget, vi kommer til at se hvert halve år. Jamen, det er jeg helt sikker på, at det ikke er. Hvordan kan du være det? Jamen, altså, for det første, så synes jeg lige, vi skal have en ting på det rene. Det er jo ikke sådan,
at man har ret til at få statsborgerskab. Altså, man har ret til at få statsborgerskab, hvis vi synes, man skal have det politiske flertal. Og det er jo heller ikke sådan, at det er forbudt ikke at have et arbejde. Det er jo heller ikke forbudt ikke at kunne tale dansk. Det er jo heller ikke forbudt, og det er forbudt at have gæld til det offentlige. Men det er også noget af det, vi kigger på. Så Jannie, du er tryg ved, men du siger statsborgerskab får man kun, hvis det politiske flertal er for. Betyder det så, hvis du lever op til nogle ting, hvis du er dansker, så kan du få et Så hvis der kommer et folketingsvalg imellem, så vil folk, der ville have fået statsborgerskab i foråret, blive nægtet det i efteråret, og nogen, der ikke ville have fået det, ville få det. Det har du trygt det godt med. Så bliver det jo nok forhåbentlig ikke næste gang, fordi nu er der blevet indgået en bred aftale med Socialdemokraterne og de blå partier. Det vil sige, at der er et ret bredt flertal i dag. Det betyder også, at efter valget, så kommer vi ikke til at se det der. For jeg er da enig i, at der er der lidt noget rod, at man cykler fra den ene side til den anden side. Hvorfor skulle man ikke komme til at se det? Fordi vi har lavet cirkulære i fællesskab, hvor der er nogle retningslinjer, som vi er blevet enige om. Hvad med jeres internationale forpligtelser, hvor I skal overholde ligebehandling? Hvad med der? Altså, det handler jo ikke kun om følelser, og hvad I lige mener, om hvorvidt I er enige eller uenige, hvilken sag I gerne vil sortere fra, og sortere til. Hvad med alle de internationale forpligtelser, hvor I rent faktisk skal overholde? Det er sådan noget nogen... Jeg prøver bare lige at forklare dig, det er grænseløst. Altså, ja, det ved jeg godt, tak. Men vi overholder selvfølgelig, altså det er jo definition på en konvention, ikke? Ja. Vi overholder selvfølgelig de regler, vi skal, og der er ikke nogen konvention, der kan nogen som helst ret til at få et statsborgerskab. Det gør I jo ikke i det her. Alright, det bliver det sidste ord i denne runde. I Danmark, der ønsker et politisk flertal stadig væk en strammere flygtningepolitik, end den vi har. Hvorfor det? Det spørgsmål stiller vi i aften. Husk, at du kan gå ind og debattere undervejs med Vera Rosenbæk fra Liberal Alliances Ungdom og med Anna Bonde, der er formand for SFU. Adresserne er facebook.com-debatten og dr.dk/debat. Og flygtningepresset mod Europa er usædvanligt stort. Sverige forventer, at antallet af asylansøgere i år når 190.000. I Tyskland regner man med 1 million. I Danmark derimod, der modtog vi i september 400 færre asylansøgere, altså færre asylansøgere end i den samme måned sidste år. Mikkel Andersen, du har jo opfordret til, at dem, der argumenterer for en lempeligere udlændingepolitik og vil have flere flygtninge her til landet, de mangler at forklare, hvordan de vil løse de problemer, der vil følge med. Hvad mener du med det? Jamen altså selvfølgelig at løse de problemer, der følger med, men måske mere formulere et projekt, hvad det egentlig er, man vil med det. Altså vi står dybest set i en situation, hvor for indeværende måned, der er der kommet 170.000, og faktisk 180.000 over Middelhavet. Måneden før var det 170.000. Tallet er steget i oktober. Det har det ikke gjort tidligere. Normalt falder det her. Og man kan så sige, at selv hvis vi antog, at Danmark gjorde nogenlunde det samme som Sverige og tog 100.000, jamen det løser ikke substantielt det her problem. Vi hjælper en meget, meget lille gruppe på en utrolig omkostningstung måde, der samtidig skaber enorme integrationsproblemer for Danmark. Og jeg mangler at se, hvad det er, man egentlig vil med det. Jeg mener, at de penge kunne bruges langt bedre med at hjælpe de allersvageste, der faktisk stadig sidder i millionerantal i nærområdet. Så du siger, at dem, der ønsker, at vi skulle tage imod flere flygtninge, altså at vi skulle føre en politik, der måske ikke var identisk med Sveriges eller Tysklands, men som altså lå mere i den retning, end den gør i dag. Du siger, at de mangler at forklare, om det nu også er det moralsk rigtige at gøre i virkeligheden. Ja, det synes jeg i høj grad, ja. Morten Østergaard? Jeg synes da bestemt, det er det moralsk rigtige at gøre. Vi står jo i en situation, hvor Syrien alene er den største flygtningekatastrofe, man overhovedet har kendt til i den tid, vi har haft FN og FN's flygtningehøjkommissariat. Og derfor er det jo en helt særlig situation, at et land er blevet mere end halveret af sin indbyggertal. Og det der jo så er situationen i de nærområder, som du gerne vil hjælpe mere i, det vil jeg sandelig også gerne. Men det er jo, at der er situationen rent kaos, og derfor kan det jo ikke overraske nogen, at det så fører til, at der kommer flygtningestrømme. Og der synes jeg, og der så jeg meget gerne, at Danmark var blandt de lande i Europa, de lande i EU, som sagde, at det her det kræver en fælles løsning. Det kræver, at vi står sammen og deler opgaven imellem os. For gør vi det, så er forholdene jo heller ikke så disproportionelle, som de er for eksempel i Sverige, hvor man jo ender med at have en kraftig tilvækst til sin befolkning alene som følge af flygtningestrømmen. Hvis vi delte opgaven imellem os, så var den jo ikke... Jeg skal lige være sikker, Morten Østergaard, det radikale Venstre mener ikke, at Danmark i dag lever op til sit moralske ansvar. Vi tager ikke flygtninge nok. Jeg synes, i forhold til den aktuelle situation, nej, der synes jeg, at Danmark burde melde sig på banen. Andersen. Altså, jeg synes, der er 2 spørgsmål her. Det første er, det kan vi så starte med, hvor mange skal vi så tage, og hvad gør vi, når vi ikke kan tage flere? Fordi vi er jo enige om, det kan vi også se i Sverige, der er tilsyneladende en maksimumsgrænse, men det ser ud til, at der er op mod 100.000 eller flere, der kommer over Middelhavet stadigvæk. Hvad så? Derudover så tænker jeg, altså stadigvæk, problemet er, at de mennesker, som vi hjælper her i Danmark, gør vi det altså på en ekstremt dyr måde. Nej, en regering sidste år afsatte, vi husker 9 milliarder til at hjælpe nyankomne asylansøgere. Det er altså udenom alle de udgifter, der er forbundet med den indvandring, der er her i forvejen.
Mange af de penge, dem tog I fra ulandshjælpen, hvis jeg husker rigtigt. Var det 4 milliarder? Der var et par milliarder, noget i den stil, ikke? De penge kunne jo være allokeret direkte til de FN-lejre, der findes i Jordan, som findes i, der findes så ikke så mange lejre i Libanon, men der findes mange flygtninge der, eller i Tyrkiet. De vil have gjort ufattelig meget mere gavn, end det gjorde at hjælpe de cirka, hvis jeg husker rigtigt, omkring 10.000 mennesker, der fik asyl i Danmark på det tidspunkt. Jo, men du taler jo som om, at så har man truffet et aktivt valg om, at nu inviterer vi flygtninge op til Danmarks grænser. Det gør vi jo ikke. Altså, det er jo ikke den måde, det foregår på. Vi er jo nødt til at gøre begge dele. Vi er jo nødt til både at hjælpe i den situation, der er i nærområderne, og så anerkende, ja, det har da en omkostning at tage et ansvar for de flygtninge, der kommer her. Men jeg kan bare ikke leve med alternativet, nemlig at sige, at det bliver ikke hos os. Jeg mener sagtens, at vi kan rumme og løfte den opgave. Og det, der undrer mig, det er, når vi har den her diskussion, og særligt omkring det her med den fælles europæiske løsning, det er, at os, som jo Danmark inklusiv har taget sådan over gennemsnittet i forhold til, eller modtaget over gennemsnittet i forhold til de andre europæiske lande. Vi burde jo virkelig være dem, der havde den stærkeste interesse i, at opgaven blev fordelt imellem os. Det vi ser nu, det er et ukontrollabelt kaos. Og der mener jeg, at det er min opgave som politiker at prøve at bidrage til at sige, Andersen, kan vi få et bedre svar, hvor vi har styr på det her, så vi ikke skal opleve, at Andersen, folk går på danske landeveje og flygter hen over marker. Vi skal hjælpe i nærområderne, vi kan få mere for de samme penge. Ja, det er jo et postulat. Altså, det kan man godt have, den tanke kan man godt formulere, men det forudsætter jo, at man kan etablere de lejre, hvis det skal have en humanitær effekt. Et sekund, Andersen. Altså, jeg siger bare, det forudsætter jo, at det rent faktisk kan lade sig gøre. Når vi står med en flygtningekatastrofe i det omfang, vi har nu, er det eneste humane så ikke at gøre og sikre de folk sikkert ophold et sted, og hvis det sikre sted er her, så er det her. Jamen, altså man kan jo sige, vi har først, du siger, vi har ikke truffet et aktivt valg. Jeg mener, vi har truffet et aktivt valg. Der er en grund til, at folk rejser igennem 7-8 sikre lande for at komme til Danmark. Det er fordi, vi har nogle ordninger, som er tillokkende. Det kan vi også se i Sverige. Der har man simpelthen indført en lovgivning, der gør, det er, du får permanent ophold meget hurtigt, så det er et overlagt valg. Og jo, du kan sagtens hjælpe i nærområderne. For øjeblikket, der sidder de, altså FN står og mangler rigtig mange. Nej, det var så rigtigt, det var dit spørgsmål. Men det kan du sagtens gøre. Du kan omprioritere de her penge til de steder, og så kan du ændre de incitamentstrukturer, der gør, at folk kommer her. Men kan man i dag, Andersen, realistisk set, skal vi sige, stoppe flygtningestrømmen i Libanon eller Jordan? Altså, kan man stoppe den der? Er det muligt? Er det teknisk muligt? Altså, men hvis sandsynligvis, altså, man kan jo sige, på et eller andet tidspunkt kommer man jo i hvert fald til det. Altså, det er jo, men det er bare, det bliver lidt en absurd, eller i hvert fald en teoretisk diskussion. Nu har jeg besøgt både Jordan og Libanon, og blandt andet flygtningelejrene, men jo især også i Libanon, som jo er løbet helt over enden. Og jeg vil bare sige, hvis det du forestiller, det er, at vi skulle sænke den niveauet for måden, vi behandler flygtninge, der kommer herpå, til den måde, man lever på som flygtning i Libanon, så skal vi jo acceptere forhold. Jeg tror ikke, der er en eneste dansker, der vil acceptere, at folk her, hvor vi går ind i den kolde tid, levede i grøfter i Danmark og fandt, hvad de kunne og trak hen over hovedet om aftenen. Og derfor er det jo en absurditet at sige, at enten så hjælper vi der, eller også så hjælper vi dem, der kommer her. Fordi at vi kommer ikke til at udjævne vores forhold. Det vil altid være mere attraktivt. Men det er jo ikke argumentet her, Morten. Jo, det er det simple argument. Jeg kan jo ikke træffe valget mellem nærområderne eller Danmark, for der kommer flygtninge her. Det er selvfølgelig mere attraktivt at bo i et hvilket sted i Europa. Dan Jørgensen kommer ned en gang. Johan Schmidt Nielsen kommer ned en gang. Dan, hvis du skal være hen, hvis du rykker en plads, begge to. Dan Jørgensen. Socialdemokratiet ønsker yderligere stramninger i udlændingepolitikken. Er det rigtigt forstået? Ja, vi mener, der er en række områder, hvor der er behov for at stramme op. Så I har haft regeringsmagten fra 2011 til i år. I har haft regeringsmagten i 4 år. I lavede en række stramninger og ændringer, også kan vi sige, lempelser den anden vej. Og nu konkluderer I, der skal strammes mere. Jeg tror aldrig, vi har sagt, at vi har været på et stadie, hvor vi siger, nu har vi alle løsninger, og nu har vi gjort det, der skulle til. Vi har jo hele tiden været på vej. Vi havde også ting i støbeskeen, mens vi stadig havde regeringsmagten. Men det er også klart, at der er også ting, der har forandret sig bare inden for de sidste 2 måneder. Og det siger sig selv, at når der kommer så mange flygtninge, som der gør, som jo skal hjælpes, der har Morten jo retten, og først de står, jamen så er vi jo både moralsk, men jo faktisk også juridisk forpligtet til at hjælpe. Det er klart, det står jo i konventionerne. Så det vil sige, så når der kommer mange af dem, og vi samtidig ved, at det samlede antal betyder jo noget for vores evne og mulighed for at integrere de her mennesker og tage sig ordentligt af dem, så må vi også stramme på andre parametre. Det er for eksempel familiesammenføring, vi har foreslået. Så du siger, vi har nået vores bæreevne nu. Vi skal sørge for at styre det her selv. Og i og med, at vi ikke kan nægte de her mennesker bestemte rettigheder, hvis først de er her, så skal vi sørge for, at strømmen går udenom os. Jamen, der er 2 årsager til, at det her med at sætte et tal på, hvor mange kan man lige tage, ikke giver så meget mening. Den ene er juridisk, den anden er moralsk. Den juridiske er, at når først de står her, jamen, så skal vi tage os af dem, og det tror jeg ikke. Så vi skal have endnu flere flygtninge til at vælge Danmark fra? Det er den ene, hvis jeg lige må gøre det færdigt. Den anden er jo moralsk, for de prøver at forestille sig, at vi sagde, at vi tager 10.000. Ja.
Så den dag, vi har nået 10.000, dagen efter, kommer der så en ung mand eller en ung kvinde, som vi ved, hvis vi sender vedkommende tilbage, vil det være direkte i døden. Det er der jo ingen, tror jeg, ikke engang Dansk Folkeparti, som vil. Så ja, nej, det er Dansk Folkeparti, det er Socialdemokratiets politik selvfølgelig, at flere flygtninge i dag skal vælge Danmark fra. Jamen, vælge Danmark fra, altså vi... Det er jeres politik, ikke? Men prøv at høre, du kan slet ikke sætte det sådan op. Nu prøver jeg at give et nuanceret svar på et nuanceret spørgsmål, så prøver du at forsimple det meget. Jeg prøver faktisk på at sige, det vi gerne vil, det er hjælpe dem, vi skal hjælpe. Egentlig er det jo rigtigt, som der bliver sagt her, at det var jo bedre, hvis vi kunne hjælpe i nærområdet. Det tror jeg egentlig, vi alle sammen er enige om. Men det ændrer bare ikke på, at vi også skal hjælpe i Danmark. Og derfor kan man ikke stille det så forsimplet op. Jamen, jeg var meget enig, tror jeg. Hvad skal jeg svare på? Du skal svare på, om du er enig med Dan Jørgensen, men ikke i, at der skal yderligere stramninger til. Nej, jeg synes bare, det var så fint, at Dan Jørgensen faktisk fint redegjorde for, hvorfor man ikke kan komme med et tal, men det må afhænge af, hvor mange mennesker er på flugt osv. I forhold til de stramninger, hvis jeg nu selv skal finde på mit spørgsmål. Det er første gang, jeg har oplevet dig ikke bruge et hvert sekunds taletid, du får. Det synes jeg ikke, du spurgte mig om noget. Nej. I forhold til de stramninger, han foreslår, Dan Jørgensen, ja. Nej, i forhold til nogle af de stramninger, som er i gang lige nu, og som I heldigvis er endt med ikke at være med i, selvom det virker mest som om det var, fordi Inger Støjberg ikke ville have jer med, så vil jeg sige, at jeg er da egentlig ret bekymret for eksempel den såkaldte integrationsydelse, som skal indføres, som er det, jeg vil kalde en fattigdomsydelse, altså hvor man siger, både til de flygtninge, der kommer, men også til de mennesker, som er her i forvejen, jo også nogle danskere, som har været ude at rejse, at de skal ned på en meget, meget lav ydelse. Både fordi de jo i forvejen har... Altså, og her skal jeg lige nævne for seerne, integrationsydelsen, det er jo altså en ydelse, som blev indført. Den har hidtil været gældende for nye udlændinge, kan man sige, der kommer her til landet. Den trådte i kraft 1. september, så vidt jeg husker. Og nu er det altså regeringens ønske, at den skal indføres for andre også. Var I klar til at acceptere det, Daniel? Ja, vi sagde, hvis der er et flertal for det, så er vi sådan set imod det. Men vi vil gerne gå med i forhandlingerne om en samlet pakke, fordi vi mener, der er behov for at stramme, for eksempel i forhold til, hvornår kan man få permanente ophold, hvordan kan man få familiesammenføring. Men I var klar til at acceptere, I var klar til at acceptere integrationsydelsen, ikke? Men uanset hvor mange gange du afbryder mig, så kommer du ikke til at få sådan nogle ja-nej-svar på komplicerede spørgsmål fra mig. Så derfor så lad mig lige tage ud. Det er ikke et kompliceret spørgsmål. Og det er det. Nej, det er det ikke. Nu får du de spørgsmål en gang til. Så lader vi lige seerne vurdere, hvor kompliceret det i grunden er. Var Socialdemokratiet klar til at acceptere, at flere mennesker end i dag skulle modtage den lave integrationsydelse? Men som jeg sagde til dig før, uanset hvor mange gange du spørger, så får du ikke et ja-nej. Du får det rigtige svar. Det rigtige svar var, det vi gik til forhandlingerne med var, vi kan ikke lide den, så nej, vi tager den ikke, som den ligger. Men vi sagde så, okay, kan vi forbedre den? Kan vi for eksempel lave nogle rettigheder til børnefamilier? For det er børnefamilien, der bliver ramt hårdest. Vi sagde, okay, kan man få refunderet, at de unge kan gå til idræt, spejder, den slags ting? Det er noget, det Rockwool-fonden sagde var det største problem, sidst man havde den her form for ydelse. Vi sagde, hvad så, når det bliver vinter? Kan man lave en pulje sådan, at de her børnefamilier, der bliver ude i fattigdom, de kan få flyverdragter og støvler og så videre? Nu siger Dan Jørgensen før, situationen har ændret sig, også bare inden for de sidste måneder har situationen ændret sig. Derfor var det ikke nødvendigvis den rigtige politik, man havde, da I tabte valget. Man kan godt finde nye løsninger og lave nye stramninger. Det er vel banalt rigtigt. Vi står over for en flygtningesituation nu, vi ikke havde for 2 måneder siden. Ja, det må man sige. Hvis jeg i valgkampen havde sagt, at hvis der kom en borgerlig regering, så ville de hente 1000 flygtninge i EU, som i hvert fald ikke er vores ansvar, men helt frivilligt, så havde folk nok troet, at jeg havde tabt en skrue. Ja. Men sådan er virkeligheden jo. Og det er jo fordi, at den udvikler sig hurtigere, end nogen havde forudset. Det, der er uforståeligt, det er, synes jeg, det er, at det fører så til, at man vil ændre reglerne for alle mulige, som jo ikke er flygtninge. Altså, hvad har det med at gøre, hvad folk, der er danskere, der har udenlandske ægtefæller, hvad deres mulighed for at få deres udenlandske ægtefælle til Danmark gør? De har da intet med flygtningesituationen at gøre. Og derfor synes jeg, at det bliver på en eller anden måde at drive politisk plat eller rovdrift på en meget, meget tragisk baggrund, der er, at flygtningesituationen udvikler sig katastrofalt. Driver I politisk plat? Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes faktisk, vi tager det ganske alvorligt. Når der kommer så mange mennesker, så lægger vi et meget stort pres på kommunerne i forhold til at få integreret, i forhold til de steder, hvor vi har parallelsamfund. Det ved vi har, det skal vi gøre noget ved. Og så er det, vi siger, okay, det her med antallet af flygtninge, der kan man gøre noget for at skrue på det antal, men der er også ting, man ikke kan kontrollere. Det Christian Langballe kommer ned en gang. Derfor bliver vi nødt til at se, hvor kan Christian Langballe. Vi skal lige rykke en plads. Haifa skal herop. Christian Langballe kommer her. Christian Langballe. Nu siger Dan Jørgensen, ja, det er nødvendigt at stramme mere, fordi situationen er ekstraordinær. Hvad sker der, hvis ikke vi strammer udlændingepolitikken en gang til? Altså, den strøm mod Europa, som jo er en folkevandring, den vil jo pågå de næste 10, 20, 30, 40 år. Og så kan man selv regne ud, at det vil opløse den folkelige sammenhængskraft, skabe parallelsamfund og ødelægge selve fundamentet for, hvad Danmark er. Og derfor bliver vi bare nødt til at tænke på, at vi skal forsvare Danmark i den situation. Det vil sige sikre,
at vi også kan give vores samfund videre, som vi har jo selv arvet riget af andre, der var der før os, at vi så kommer til at give det videre til vores efterkommere på en forsvarlig vis, hvor vi ikke har skabt parallelsamfund, og hvor vi ikke har gjort, at staten ligesom begynder så at gå i stykker og opløses. Haifa Awad, er det en bekymring, som du kan forstå, når Christian Langballe og alle hans mange vælgere tænker, at vi er bange for at aflevere et Danmark, som er fattigere, som er grundlæggende forandret, mere konfliktfyldt og ikke kan opretholde det velfærdsniveau, vi har nu? Altså efter at du og dit parti jo har været der i mange, mange år og præget fortællingen om indvandrere, præget fortællingen om flygtninge til at rumme skræmmekampagner, til at rumme myter, til at rumme en masse ting, der intet har til basis med virkeligheden, mener jeg, så forstår jeg godt den bekymring hos den danske befolkning, for det vil de selvfølgelig reagere på, og derfor dit parti jo brager frem. Men jeg kunne godt tænke mig at spørge dig om, hvad du egentlig har gjort for at fremhæve folk som mig, og en masse andre som mig, der er en del af medborgerskabet, der er den inkluderede del af dem, du egentlig frygter vil vælte Danmark, og som den syriske pige, der nu vandrer ind over Danmarks grænse, vokser op til at blive også en læge i Danmark, der også vil rumme Danmark, der også vil skabe en sammenhængskraft. Hvad har du gjort, for at jeg står her? Jamen altså, det vi har gjort, det er jo, at vi sikrer, at der stilles nogle krav. Nu fik jeg ikke rigtig ordet med hensyn til statsborgerskab, men det, der er afgørende for os, det er at stille nogle basiskrav i forhold til at få dansk statsborgerskab. Og så vil jeg så sige, når man så får dansk statsborgerskab, så bliver man dansker. Så enkelt er det jo. Men det vi gør, det er, at vi opstiller nogle krav til, hvad det vil sige at være dansk og være en del af det her samfund. Og så vil jeg så i øvrigt sige, men altså, det er jo den debat, der pågår. Altså, Christian Langballe, de krav, som I har stillet, Dansk Folkeparti er lige fyldt 20 år, de krav, som I har stillet til udlændinge de sidste 20 år, har de gavnet integrationen i Danmark? Ja, det har de. Hvordan? Det mener jeg bestemt, de har, fordi vi har stillet nogle krav. Vi har stillet nogle krav i forhold til, at man skal kunne det danske sprog, at man kan sætte sig ind i dansk kultur, vide noget om dansk historie, det vil sige vide noget om det åndelige fundament, som Danmark bygger på. Og det mener jeg er helt afgørende, hvis man vil være en del af det her samfund. Og så bliver man det jo også, hvis man deler de værdier, så bliver man det jo. Hvis de virker, forstår jeg ikke, I bliver ved med at komme ud med flere og flere stramninger, mere og mere radikalisering. Jeg er imod, at der skabes parallelt samfund i Danmark. Det tror jeg, vi begge to er. Men jeg er også imod det parallelt samfund, som dit parti i allerhøjeste grad er bannerfører for. Nemlig den radikalisering og modkultur, der eksisterer i nogle indvandrergrupperinger. Netop som den sag, vi lige diskuterede før med Bilal Khatib. I går ud, og I styrker deres fortællinger om modkultur. I styrker deres fortællinger om, at Danmark diskriminerer dem. I styrker deres fortællinger om, at de ikke er velkomne i landet. I stedet for at rumme dem, i stedet for at åbne op om en glimrende diskurs, som jeg synes, vi skal have. Hvordan gør vi integrationen bedre, for den har ikke været optimal. Hvordan gør vi integrationen bedre, sådan rent regelret? Hvordan får du flere til at komme ind på uddannelserne? Hvordan får du kvinder til at tale højere op om kvinderettigheder? Det eneste, jeg har set Dansk Folkeparti gøre, 2 sekunder, det er at mobbe kvinder, der går med tørklæder. Og min lægekollegaer er læger, som arbejder i døgndrift. Jo, når Pia Kjærsgaard går ud og siger, at kvinder, der går bærer tørklæde, også har et ansvar for, at der bliver udøvet vold imod dem, så er det jo ikke, fordi du går ind for integration. Altså, jeg bliver bare nødt til at sige, at for vores vedkommende er den fejlslagende politik, som er blevet ført, den er jo blandt andet har sin grund i det, vi diskuterer nu, at alle de flygtninge, der kommer, de skal gøres til indvandrere fra dag 1. Og det vil sige, at mængden spiller en rolle, og der er simpelthen kommet alt for mange. Og det vil vi altså gerne og dit centrale argument, det bliver lige sidste spørgsmål, dit centrale argument er at sige, de krav, som I har stillet som Dansk Folkeparti, var de første, og de eneste, der snakkede om for 20 år siden, de har forbedret integrationen. De har i hvert fald gjort, at man ved nu, at der er nogle krav til at blive en del af det danske samfund. Jo, men altså, når vi stiller sprogkrav, så er det jo fordi, at det afgørende er jo, at man kan tale dansk. Altså. Har I forbedret integrationen? Jeg mener bestemt ikke, at integrationen er særlig vellykket, men det tilskriver jo altså Morten Østergaards parti, Det Radikale. Christian Langballe, ja eller nej, de krav, I har stillet over 20 år, har de ført til, at integrationen fungerer bedre i Danmark? Ja eller nej? Jeg mener, at de i hvert fald har trukket i den rigtige retning. Alright, Naser Khader kommer ned en gang, Poul Madsen kommer ned en gang. Lad os lige prøve en gang og vende os til vores nabolande. I nat, der satte ukendte gerningsmand ild til et modtagehjem for uledsagede flygtningebørn i Sydsverige. Ingen kom noget til, men branden er kun den seneste i rækken af nu 24 brandattentater på asylhjem i år. 13 af dem har fundet sted i oktober. Så sent som i går måtte 3 personer på sygehuset efter en brand nær Malmø. I Tyskland,
Der er asylhjem blevet ramt af højre radikale angreb over 400 gange i år. Det er en fordobling, der har fundet sted over de seneste 12 måneder. Beskæmmende for vores land, sagde den tyske udenrigsminister Heiko Maas for en uge siden, få dage efter et højre radikalt knivangreb på en borgmesterkandidat i Køln, nemlig Henriette Reker. Hun vandt i øvrigt valget. Naser Khader, hvem er skyld i den radikalisering? Altså det, der er baggrund for de der forfærdelige ting, der sker i Tyskland og i Sverige. Hvem der har skyld i det, jeg ved ikke, hvem jeg skal lægge skylden på. Men vi har i Sverige en kultur, hvor folk ikke kan sige de gerne vil. Og så er der nogen, der handler på deres holdninger. Der har vi i Danmark en anden kultur, hvor folk får lidt luft ved at sige, hvad de vil. Så og derfor har vi ikke lige så mange hadforbrydelser, som de har i Sverige. Så havde vi ikke haft den åbne, havde vi ikke haft den fri debat i Danmark, Naser Khader, så siger du, så havde vi set vold. Jamen altså, hvis du sammenligner Danmark med Sverige og Tyskland, så er det jo der, vi ser brand af asylcentre. Og i Sverige, der har været et par forsøg i Danmark, og hele den danske befolkning har taget afstand fra det. Men det, der sker i Sverige og i Tyskland, det er jo forfærdeligt. Så du siger, at vi har typisk set valget mellem, enten har vi det, som i en gang imellem kalder en robust debat, altså en fri tone, hvor vi taler om de her problemer, som vi har lyst til, eller også så ser man en udvikling, som den vil sige. Jamen, jeg mener, at folk skal have lov til at have lidt luft, så de kan få deres vrede ud frem for at handle på det. Og den mulighed har de altså ikke i Sverige. Altså får man luft ud ved at brænde asylcentre ned, hvor der bor børn og kvinder? Nej, du misforstår mig. Det jeg siger, det er, at i Danmark, der taler vi åbent om tingene. Folk får luft for deres vrede, og det vil sige, at de handler ikke på deres vrede. I Sverige, der kan de ikke sige, hvad de vil. Og derfor er der nogen, der handler på deres holdninger. De har mange flere hadforbrydelser, end vi har i Danmark. Se engang, Poul Madsen, hvis der er en i Danmark, der har talt for den åbne zone, for den robuste debat, så er det jo dig. Alligevel går du ud på lederplads i dag. Du kritiserer det, vi diskuterede før, blandt andet med Dan Jørgensen, nemlig den her integrationsydelse, som Venstre-regeringen nu ønsker at udstrække til en større gruppe, end der modtager den i dag. Og du siger, at der mangler anstændighed. Der mangler i dag i vores behandling af flygtninge her i landet anstændighed. Hvad mener du med det? Jamen, jeg synes, det er blevet for sølle. Altså, jeg synes simpelthen, det er sølle, at man i Folketinget sidder og diskuterer, om man skal have flyverdragter og gummistøvler til børn, som er flygtninge i det her land. Det er fuldstændig ude af proportioner. Man må da have en debat om, hvordan vi løser de her problemer, i stedet for at have en politisk debat. Og jeg er eddermame, undskyld mig, heller ikke imponeret af Socialdemokraterne. Fordi Socialdemokraterne vil gøre alt for at blive ved bordet, så længe som muligt i den her debat, for der er kun et eneste mål. Det er, at flygtningedebatten må på ingen måde blive tema i næste valgkamp igen. Så derfor er I sådan set stort set parat til at købe alt, lige med undtagelse af gummistøvler og flygtninge og flyverdragter til flygtninge. Det er da muligt, at Ekstrabladets redaktør er træt af debatniveauet, og at du har en analyse af, hvad der er vigtigt til næste valg. Jeg tror bare ikke, de familier, det handler om, de tager sådan på det. Jeg tror faktisk, de familier, det handler om, som nu, hvis jeg må tale ud, de familier, det handler om, som nu bliver smidt ud i fattigdom på grund af de borgerlige partier, det tror jeg faktisk gerne, de vil have, at deres børn går til fritidsaktiviteter. Jeg tror faktisk gerne, som handler om penge. Du vil godt være med til Dan Jørgensen, lad os lige prøve at holde fast i princippet her. Dan Jørgensen, må lige høre. Jeg vil ikke være med til, det har jeg jo sagt flere gange. Jamen, du er parat til at blive ved bordet. Det eneste, du ligesom vil hjælpe med, det er flyverdragter og gummistøvler. Altså, skulle vi ikke få debatten op på et lidt højere niveau, som ikke bare lige handler om sådan nogle små ting, som i stedet for prøve at finde en løsning i den her debat? Hvis jeg skulle op til dig i debatten heroppe på det høje niveau, som Ekstrabladet åbenbart gerne vil køre, så går du ud over rigtige mennesker. Så hvis jeg satte mig hen med armen over kors og sagde, Dan Jørgensen, får jeg lov til at ud én gang? Prøv at høre. Hvis jeg bare satte mig ud med armen over kors og sagde, jeg er imod den her integrationsydelse, så vil den aldrig blive forbedret. Vi siger, at vi er imod den, men vi vil gerne være med ved bordet med forslag til, hvordan vi kan forbedre den. Jamen, jeg synes også, jeg skal lige høre Dan Jørgensen. Men hvis jeg... Alright, de her, Dan Jørgensen. Jeg skal lige høre en gang. Når I går ind for udlændingestramninger, når de er nødvendige nu, så accepterer du vel også, at vilkårene for flygtninge her i landet vil blive forringet af de aftaler, som I sommerne stemmer for? Altså, der er jo mange ting i det her. Der er noget, der handler om statsborgerskab, noget, der handler om permanent ophold, der er noget, der handler om, hvem skal betale for. Kan du bevæge dig i retning af at svare på det spørgsmål, jeg har stillet? Jamen, når du stiller spørgsmål, der ikke giver nogen mening, Clemens. Ej, nu må du holde op. Du kan da ikke sige til mig... Ej, nu må du holde op. Hør en gang. Du ønsker ikke at svare på spørgsmål. Jeg prøver på at forklare, hvordan det hænger sammen. Socialdemokratiet ønsker udlændingestramninger. Så spørger vi dig. Det er et simpelt spørgsmål. Det vil alle være enige med mig i. Er I klar til at stemme for aftaler, der forringer vilkårene for flygtninge her i landet? Integrationsydelser? Nej. Vi har tværtimod sagt, at vi vil være med til at forbedre det. Hvis du så synes, at det at forringe vilkårene og stramme familiesammenføringsreglerne,
Det vil være nogen, der siger, ja, det vil vi gerne støtte, og det er derfor, det ikke var et simpelt ja-nej-spørgsmål. Johan Schmidt-Nielsen, værsgo. Du stillede et indledende spørgsmål, som handlede om de her ganske forfærdelige angreb, der har været i Sverige. Og du spørger, hvem har ansvaret? For det første, det er vel ikke til diskussion, at dem, der har ansvaret for, at der er forsøg på mordbrand mod asylcenter, at dem, der tænder lighteren, eller hvad de gør. Ligesom at denne sværmand... Lad mig lige... Yes. Ligesom at ham, der hugger med det der fuldstændig vanvittige sværd, har ansvaret, og den unge mand Omar, som skyder og slår mennesker ihjel her i Danmark, har ansvaret. Samtidig skal vi selvfølgelig forsøge at forstå, hvad det er, der gør, at mennesker drives ud i, eller havner i, eller tilvælger sådan ekstremisme. Det vil være dumt andet. Men mener du, Johan Schmidt-Nielsen, nu skal lige høre, nej, Johan Schmidt-Nielsen, også du skal svare på mine spørgsmål, så jeg skal høre. Den måde, som men det er derfor, at du skal tage en dyb indånding. Og du skal huske, at vi er kun herinde for at blive venner alle sammen. Jeg skal høre. Det er Kuno Schmidt-Nielsen. Mener du, at den måde politikerne, de andre naturligvis, ikke dig, de andre politikere, mener du, det er den måde regeringen, mener du, det er den måde, et folketingsflertal i de her måneder og i de her år taler om udlændinge på, bidrager til den stemning, hvor den type hadforbrydelser finder sted? Jeg mener, at vi alle sammen skal tænke over, hvor hadfuld en stemning, vi skaber. Der var jo et ganske forfærdeligt angreb på Rikke Hvilshøj, da hun var integrationsminister. Nogle vanvittige mennesker, eller I don't know, sætter ild til hendes garage. Det er fuldstændig vanvittigt. Jeg går ud fra, at det var begrundet i, at mennesker var uenige med hendes udlændingepolitik. Hvis jeg i den forbindelse, og det gjorde jeg ikke, at du aldrig drømme om, havde sagt, ja, det kan jeg da godt forstå, så vil jeg da risikere at legitimere den slags handlinger. Derfor synes jeg også, at hele DF'eren, som har sagt det her... Men Naser Khader... Nej, jeg skal lige høre, Naser Khader, hele den statsborgerdiskussion, vi er til udgangspunkt i... Det er så vigtigt, den udspringer jo i, jeg er næsten sikker på, at du får en invitation til programmet igen. Naser Khader, hele den statsborgerdiskussion, vi startede med, den udspringer i, at du og I er på denne her side stærkt bekymrede for den islamisme. I er bekymrede for folk, der ønsker at omstyrte samfundet gennem vold. Når vi ser på de hadforbrydelser, der begås mod flygtningecentre i Sverige og i Tyskland, hvor er jeres bekymring for den ekstremisme? Jamen, hvis det har noget med tonen at gøre, hvis det har noget med politikernes retorik at gøre, så forstår jeg ikke, at det sker primært i Sverige og i Tyskland og ikke i Danmark. Der har de en pæn tone, alligevel handler folk voldeligt på det. Og der siger jeg vil hellere have, at man har en hård tone, ikke nogen erstændig tone, men en hård tone, og man får lidt luft for den vrede, man har i forhold til at der kommer så mange, end at man handler på det. Men altså, du vil jo netop forbyde den her unge mand at få statsborgerskab, eller nægte ham adgang til statsborgerskab, fordi han kommer med politiske ytringer. Det var det, jeg ville sige. Jeg synes, du stritter, lad mig lige tage ud i alle retninger. I første runde af det her program står du og taler om, hvordan vi skal begrænse ytringsfriheden. Denne mand, som intet ulovligt har gjort eller sagt, må ikke få statsborgerskab. Bagefter siger du, grunden til, at der er asylcenter, der bliver brændt af i Sverige, er, at de ikke må få lov til at sige det, de mener. Kan du se, det ikke hænger sammen? Det hænger rigtig godt sammen. Det, jeg siger, det er... jeg vil ikke begrænse det, jeg siger, det er, at han har et visionssamfund, der går ud på at omstyrte vores demokrati, og derfor fortæller han ikke statsborgerskab. Men jeg har ikke været ude at sige, at han ikke må sige det, han siger. Så der er værsgo. Det der med tone, det synes jeg faktisk er en vigtig debat også at tage, fordi vi har talt rigtig meget om tone. Vi har talt rigtig meget om os hellige plader humanister, og så de reelle på den anden side. Ja, velkommen til klubben. Og jeg synes, det er det der med mangfoldighed, ikke? Når selv Poul Madsen kan være med, så er det mangfoldigt, ikke? Jeg synes, det er vigtigt, at vi ytrer os, og jeg synes, det er vigtigt, at Bilal Khatib ytrer sig, uden at man truer ham med sindelagskontrol og fratage ham med statsborgerskabet, selvom jeg er fuldstændig uenig med ham. Han er en forvirret ung mand. Men jeg synes, at alle de eksempler, I har nævnt i aften, ikke har taget hensyn til den majoritet af velfungerende mennesker, der som jeg lever, bidrager og ånder for det danske samfund. Fordi dem rammer tonen altså også. Det er jo ikke sindelagskontrol, det er statsborgerskabskontrol. Vi vil gerne forære dem, der bidrager positivt til det her samfund. Statsborgerskab, og dem, der ikke bidrager. Christian Langballe, hvad vil du sige til de flygtninge? Der kommer stadigvæk asylansøgere også her til landet. Tallet er lavere lige nu, end det var samtidig sidste år. De mennesker, der sidder og som er bekymret for deres egen sikkerhed, deres families sikkerhed, når de ser, hvad der sker i Sverige, når de ser, hvad der sker i Tyskland, skal de føle sig utrygge ved at være i Danmark?
Nej, det vil jeg så sige, det håber jeg så om ikke. Altså, det der er udgangspunktet her, ikke? Altså, de folk er selvfølgelig de folk, der begår de her handlinger, brandattentater mod de her flygtningecentre. De er selvfølgelig ansvarlige. Det er dem, der er ansvarlige, og ingen andre. Og det kan man jo kun tage afstand over. Men jeg vil godt sige, hvis jeg så skal forklare lidt af, hvad jeg vil kalde en tabuiseret debat i Sverige, hvor man har lagt låg på en bestemt debat, nemlig indvandrerdebatten. Det er først nu, at den faktisk er begyndt for alvor at komme i Sverige. Så risikerer man altså også bare, at låget det ryger af med så du siger, havde man haft den åbne debat, havde man ikke set de voldshandlinger? Jeg mener, at et hvert demokrati skal kunne diskutere. Det der er afgørende, det der betyder noget. Vi er jo kun, prøv lige at høre, vi får kun stemmer, fordi der er en bekymring ude i befolkningen. Det er da ikke en bekymring, vi ikke skaber. Det er en bekymring, som folk de har. Danskerne har. Det blev det sidste ord i aften. Tak til deltagerne. Dette var, mine damer og herrer, direkte fra DR Byen debatten. Vi er tilbage på torsdag kl. 20, og vi ses til talkshow søndag aften. Tak for jer.